Nej, vent. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave Storebror vs. Lillebror episode 1. Ja. Og i dag, der skal vi skyde fodboldbold med den her bold. Surprise, motherfucker. Au, min hoved. Med den her bold. Den, som vi har valgt at bruge. Ja, fordi den så bliver det lidt nemmere. Vi skyder op på vores trampolin. Man skal ramme der op. Og vi skyder fra 5 forskellige positioner. Hvis I har set vores introvideo, så har I nok også set trampolinen deroppe. Ja. Og det er den, vi skal op. Og så gælder det om at ramme derop. Og jeg regner med, at vi stiller kameraet derop. Ja, det kan det. Så I kan se, altså helt om bagved, så I kan se, hvis man rammer. Med mindre, at det er et sted, hvor man ikke kan få hole i nogen. Hvor man ikke, hvis nu man ikke kan se en deroppe, så stiller vi den ikke deroppe. Nej. Ja, så vi har 5 forskellige steder at skyde fra. Og den, der rammer mindst gange, skal have en straf. Vi ved ikke lige, hvad det er endnu. Og Malte starter. Hole in one. Dernede fra. Bare skyd. Det var 1 forsøg. Jeg tror ikke, han klarer det i 2. Og par, det er 3 den her. Nej, du skal stå der, hvor du rammer den op. Ja. Og så skal du skyde derfra. Du behøver ikke skyde, du må godt trille den tilbage, så det er nemmere. Kan du så ikke lige forklare reglerne med? Par. Det er 3 på den her, så hvis du får 3, så hedder det par. Så er det det, der hedder par, at man får. Så kan man få hole in one, og så i den her kan man få birdie. Det er, hvis du rammer 2. Og boogie, det er 4. Double boogie, det er 5. Og så ved vi ikke, hvad de sidste hedder. Så er det vel triple boogie, 3 double boogie og 4 double boogie, og så videre. Ja, men Malte, du skyder. Nej, så skyder du derfra. Hov, du rykker den lige tilbage, fordi du ramte den. Du må godt rulle den tilbage, hvis det er. Ja, sådan der. Du må også godt rulle den. Ja, det kunne du også. Det var bare ikke så smart. Og er det her 5. Det 5. forsøg nu? Så skal den lige ned. Hvis du ikke snart kommer i gang, så bliver det altså en lang video. Du kan ikke skyde derfra, bare tage den ud. Skal vi sige, hvis du ikke rammer den nu, så er det 10. Nej, så er det 8. Og hvis du rammer ved 10, så bliver det bare en 10. Så stopper du. For det ikke bliver for langt. Det var dit 8. skud. Jeg tror, du rammer nu. 9. Og så er det bare sidste skud nu. Uanset hvad, så får du 10. Og du ramte. Det giver så 1 pluspoint, fordi du ramte i 9. Men du brugte 10 for... Det giver, at du ramte. Det giver en bedre, at du ramte i det. Det var ikke så godt, vel? Nej. Nu er det min tur. Igennem hullet der. Gør det? Ja. Det skulle jeg have prøvet på sidste gang. Nej, det må du ikke. Jo. Ej, Mads, det synes jeg altså ikke, det gør.
hole in one. Du har 12 point nu. Og det gælder om at have mindst point. Jeg har 4. Så ja, det var flot. Skal du lige juble? Okay. Malte har 13 point. Jeg har 13 også. 14 point. Nej, vent. Malte har 14 nu. Og jeg har 13. Det tæller, hvis du sparker igennem der. Du har 16 point. 17! Chill. Der er pres på nu. Det var et skud. Der er rigtig meget pres på. Og intet net. Ui. 2 skud, Mads. Du har 16 det samme. Nej. Nej, du har 15 til sammen. Og du har 17. 16. Nej. 17. Nej! 18. Stop der. Lad nu være. Det er 20. 21. Rip masser. Rip. Nu skal du skydes i røven. Nej, du mangler stadig det 5. Det 5. Nå ja. Nå ja. Hvordan skal jeg ramme herfra? Det kan du sagt. Jeg har også ramt derfra cirka. Bare om i den anden side. 22 i alt. 23. Det er det sidste skud. Nå, er der om bagved. Mads han ramte kameraet. Ja, det var så rigtig ærgerligt, fordi nu kan vi ikke filme mere. Så selvfølgelig kan vi det. Derfra, og der er en hæk der står i vejen. Vent lidt. Hvis du får den i under 6 eller under forsøg, så har du allerede vundet. Bare skyd. Shit. Du vandt. Lad os se, hvor mange forsøg jeg klarer den på. Jeg tabte, så nu skal jeg skydes i røven. Jeg ved ikke, om I så det, men han blev ramt lige i hovedet, da den røg tilbage. Ja. Men det var så alt, hvad vi havde for jer i dag. Ja. Vi håber, I nød videoen. Ses. Og jeg fik en bold i hovedet. Ja, ses.